I dag vil jeg snakke om start af ung hest, og hvornår man skal gøre det, og hvordan man skal gøre det for at bevare holdbarheden og holde mest fokus på holdbarheden. That she could be everything she ever dreamed. She never knew who that they could see. Jeg hedder Alexander, har firmaet Horse by Vinje og er til daglig dagleder i Rideklubben Farsø. Og mit arbejde består i træning af unge heste og lidt problemheste samt min egne stævne heste. Og har du lyst til at komme med på sidelinjen her i min hverdag? Jamen, så giv min Facebook-side og min YouTube-kanal et like, så skal vi se, om vi kan holde jer sådan nogenlunde opdateret. En af grunderne til, at jeg synes, at holdbarhed er så væsentlig i min start af de unge heste, det er fordi, at vi lægger simpelthen så mange timer og så mange penge i vores heste. Det ville jo være tarveligt, hvis at vores hest den skal gå ned, fordi at vi ikke sørger for, at den holder længe nok. Det vil sige, at den går ned på grund af for meget slid, eller overbelastning, eller forkert belastning, eller simpelthen bare ikke kan holde til det i cyklen, fordi at den bliver presset for meget ud i det. Så derfor så synes jeg, at holdbarheden den skal være en af de største ting, vi lægger fokus på i vores dagligdag med hesten. Således at vi hele tiden prøver at holde den fit, for fight og klar. Som eksempel på, hvordan jeg har lyst til, at tilridningen skal foregå, så vil jeg gerne bruge min egen hest, Dolly. Blinded by insecurities, running from her past. Make up to cover up, but that won't last. Her beauty's locked inside. And when she finally faced her fears, he smiled at her and wiped her tears. She was born to survive. This is the story of my life, my anthem, and I can't fake and take like it's alright. But I know that we all go through. Og Dolly, hun er fra 2016 og er i år 2019 3 år og bliver så lige om lidt. Dolly er reddet til her i februar-marts måned i år, og hun er efterfølgende så gået på græs og holdt fri indtil 1. oktober, hvor vi så tog hende ind og begyndte med hende igen. Og når jeg siger redden til, så mener jeg, at hun har lært de her basic ting, som jeg synes heste de skal kunne. Flytte lidt på sine kropsdele og have lidt sådan husk respekt for den, der går foran, og lære at blive sadlet op, og lære at blive arbejdet med fra jorden af. Få lidt mere smidighed i kroppen, alt det her. Og så har vi gjort hende ryttervand, og det vil sige, at vi har siddet på hende omkring 3-10 gange. Og hun har lært at stoppe og starte, og dreje til højre og til venstre. Og jeg har faktisk gjort mig lidt umage for ikke at prøve at bruge nakken på hende, men se om jeg har kunnet ligesom få hende til at suge ud i tøjlen og lægge sig ud til hånden og løfte ryggen og bruge sig lidt mere om bagfra. Hun er en ikke så kraftig hest, meget slanke type, så hun skal have lidt tid til lige at sætte sig. Da vi så tog hende ind her og gik i gang med hende her i efteråret, så fandt jeg hurtigt ud af, at hun er skæv i muskulaturen i ballerne. Og det kan I se her. Sig hej til Dolly. Goddag. Dolly, hun er jo som sagt 3 år gammel. Og dengang vi tog hende ind fra marken af, så kom vi til at se her, at hun er jo lille smule skæv i muskulaturen i ballen her. Nå, hun er også lidt beskidt og lidt våd, fordi det har regnet sådan.
som det nu gør i det her dejlige land. Men som I kan se her, så er hun en lille smule lavere i venstre side. Og det bliver bedre, men det er der stadigvæk. Så det er vi nødt til sådan lige at tage os lidt af. Og i og med, at hun ikke er ældre, så gør det ikke så meget, fordi så gør vi bare det, at vi varierer lidt imellem at lave lidt longearbejde og lidt lille smule ridning og lidt jordarbejde og lidt bomarbejde. Og især bomarbejde er godt til at få muskulaturen jævnet ud. Hun har selvfølgelig også haft kiropraktor, dyrlægekiropraktor, til lige at rette op på det hele. Det håber jeg i hvert fald, hun har gjort. Og en af de ting, som jeg laver med især min egen heste, det er det her join-up, hvor hestene de så lærer at følge efter her. Og det kan man selvfølgelig også godt bruge som en del af træningen, som en variation i hverdagen. Når de unge heste de lige kommer i gang her, så synes jeg sådan 2-3 gange om ugen, det er rigtig fint til at lige at få dem sat i gang, indtil de er en 4-4,5 år. Og der havde jeg tænkt, at vi skulle bruge Dolly her til ligesom at se lidt, hvordan at den her igangsætning fra min side foregår i hvert fald. Så det bliver en gang her i det nye år, når hun er blevet 4, at vi sådan lige kommer til at begynde at kigge lidt på det. Jeg har også et par 2 års til at gå, der skal reddes det her i vinter. Det tænkte jeg også, at vi lige skulle kigge lidt på sammen, så vi lige får vist det meste af processen, hvordan vi lige gør det hele. Du er så sød. Hvis man spørger mig, hvornår man så skal starte med at arbejde med den unge hest, så vil jeg sige, at man skal starte der, hvor den fylder 3. Så skal man ride den til, sådan lige hurtigt. Og bagefter, så skal man give den i hvert fald et halvt års pause, så den får lov til at vokse lidt mere gro og sætte sig i sin krop, så den bliver mere klar til at lave den opgave, den skal som 4 år. Til gengæld så synes jeg også, at man skal være med at ride dem eller arbejde med dem som 2-års og som 1-års. Når de er unge heste, så synes jeg, at de skal have lov til at gå på folk og passe sig selv. Det er ikke sagt, at de ikke kan lære at blive trukket med. Det er ikke sagt, at de ikke kan lære at blive fået løftet fødder. Men man skal bare være helt sikker på, at man ved, hvad man har gang i, således at man ikke får lavet noget, der så skal bruges tid på at rettes op på bagefter. Og når vi får hestene i tilridning, så er det altså rart, når de er næsten helt rå, fordi så er indlæringskurven altså hurtigere. Og vi skal ikke til at aflære de ting, som vi så har lært, som de måske ikke skal gøre som mig. Når de så kommer ind der om efteråret, så tænker jeg, at det er fornuftigt at arbejde med dem 2-3 gange om ugen. Og vente til de i hvert fald er 4 med sådan at begynde at ride med kontinuerligt og bygge muskler og lægge på det hele. Så hvis I har nogle kommentarer eller nogle synspunkter, vinkler til den del, så er I velkommen til at give en kommentar nedenunder.